Mit navn er Jørgen Leth. Jeg laver film og skriver digte. Jeg bor i Haiti. Forførelsen har jo sin egen, stærke kraft. Og jeg er meget interesseret i forførelsesmekanismen. Jeg er meget interesseret i, jeg er selvfølgelig meget interesseret i, at jeg har mit eget talent for at forføre. Men jeg er også meget interesseret i, at jeg er også meget glad for, at jeg altid har selv været til rådighed for at blive forført. For der er intet, jeg hellere vil, end blive forført. Det er jeg blevet mange gange i livet. Det har mange gange været det afgørende moment i mit liv. Og jeg har altid fulgt, jeg har altid orienteret mig sanseligt i livet. Det er derfor, jeg er, hvor jeg er. Det er derfor, jeg har været igennem så mange vanvittige situationer og har ruineret mig selv et par gange og sådan noget, og at jeg har forlist noget, men jeg har også oplevet fantastiske ting, og det vil jeg aldrig, det kan jeg aldrig fortryde. Husk nu at bruge dine øjne. Når jeg ser tilbage på min barndom, så kan jeg jo se, at jeg havde en stor fantasi, en livlig fantasi, som jeg også har beskrevet i mine erindringer, at jeg havde en livlig fantasi, jeg kunne forestille mig ting. Jeg kunne lide at se billeder for mig, specielt fra sportens, cykelsportens verden, og jeg begyndte at iscenesætte naboernes børn, altså mine legekammerater, sådan at jeg blev en slags iscenesætter af nogle bestemte lege, der skulle efterligne livet. Det mener jeg, kan man sige, er det første kunstneriske kim, der kommer frem der. Men det vidste jeg jo først langt bagefter. Men det tror jeg, jeg vil identificere som begyndelsen til sådan et skabende arbejde. Ja. Det tror jeg, det er. Men det var altså i form af leg. Og der var jeg lille, en dreng, en lille dreng. Det er, at legen er et kreativt område, altså at man kan leges, at legen også eksisterer i det kunstneriske arbejde. Det blev klart for mig, da jeg lavede den film om leg. Først ville jeg ikke lave den, fordi jeg tænkte, jeg vil ikke lave en film om børn til børn. Det interesserede mig ikke. Jeg vil lave, men så gik det op for mig, at legen er jo et meget dybere emne. Altså, leg findes på alle livets niveauer, på alle civilisationstrin, og det i virkeligheden var en meget, meget spændende opgave at søge efter legen i alle livsformer, i forskellige kulturer, i primitive kulturer, i civiliserede kulturer, i sofistikerede, næsten dekadente kulturer, og hele tiden kigge på menneskenes beskæftigelse i den optik, at folk leger sig samtidig frem til resultater. Og det bliver så klart for mig, og det er selvfølgelig, det har selvfølgelig også været klart på en måde før, men det blev ekstra klart for mig, da jeg lavede den film, at også min egen beskæftigelse, også den film, jeg var ved at lave om legen, den skulle i sig selv være en leg. Altså, det skulle have en legefuld form. Jeg tænkte på legen som en måde at finde frem på i livet. Altså, og det er vigtigt at holde det klart for sig, for det går jo igen helt frem til de fem benspænd. Altså, hvor man kan sige, at man leger en meget grusom leg, en leg, der er sofistikeret og fyldt med fælder og fyldt med muligheder for fejltrin, kostbare fejltrin. Men det er stadigvæk en leg. Det er stadigvæk legefuldt at nå frem til resultatet. Så det er jeg blevet meget bevidst om. Altså, en ting er, at man er bevidst om det. En anden ting er, om man faktisk er i stand til fortsat at lege. Altså ligegyldigt, hvor gammel man bliver. Så jeg i hvert fald hele tiden følt, at det er en vigtig del af min strategi, altså arbejdsform, at jeg kan lege mig frem fra det ene til det næste trin. Og få tiden til at gå. Ja. Det er næsten et negativt begreb, da. Det er sådan, tiden til spil, ikke? Det er rigtigt. Netop du siger det, at det er jo normalt et negativt begreb at sige, at få tiden til at gå. Det forekommer at være det mest passive af alt. Men det er derfor, jeg giver det en særlig plads i filmen. Fordi jeg opdagede undervejs, at det er jo også legitimt at skrive kruseduller ind i tiden, altså at bruge tiden til at få den til at gå. Det er legitimt.
Som du velger masse strategier for å overleve, da. Jeg er ikke noen vis mann. Og jeg altså, som sagt, så er jeg heller ikke interesseret i at lave for kloge film. Jeg synes ikke, at jeg opsamler en masse resultat eller konklusion. Jeg kan ikke sige, at jeg... Ja, du kan jo høre på, hvad jeg altså, siger. Jeg er rimelig klar i hovedet og rolig, men jeg synes hele tiden, det er et igangværende projekt at prøve at forstå livet. Forstå sig selv, prøve at forstå sin egen rolle og prøve at komme til ens med sine fejltrin og sådan noget. Altså, man lever med det, man lever med et kæmpe læs, man tager med af levet livet af fejl og gode oplevelser af tilnærmelser til lykkeagtige tilstande, tilnærmelser, siger jeg. Og det er den bagage, man tager med. De der begreber, som Kierkegaard stiller op, lysten, tvivlen og fortvivlelsen, de er alle tre til stede i mit værk. Det er ikke sådan, at eller mit arbejde, min tilværelse, det er ikke sådan, at jeg har en ren, hvad skal man sige, en ren ublandet det er en cocktail af disse ting, hvis jeg skal sige det lidt profant, så er det alt sammen til sted. Tvivlen er der jo hele tiden i mit liv. Der er hele tiden tvivlen. Ellers ville jeg have lavet Det erotiske menneske for mange år siden. Men tvivlen er der hele tiden. Og det er ikke en tvivl om det moralske rigtige, men det er en tvivl om, jeg kan. Om det er muligt at komme til at fortælle rimeligt på den og den måde. Den tvivl er der hele tiden. Den er ved at fortære mig op samtidig. Det er den, der giver utrolige skrivehæmninger i perioder og giver i det hele taget problemer med, at man føler altid, at når man er i gang med et stort arbejde, så står man på kanten af en afgrund. Og hvis man laver en fejl, så falder man ned, og så er det slut. Så kommer man aldrig i gang med det. Den følelse har jeg meget tit haft. Og det er følelsen af tvivl. Men den modbalanceres jo netop af lysten. Lysten til at lave det færdigt. Lysten til at realisere sig selv, kan man roligt sige. Lysten til at tage verden i besiddelse, altså i bred forstand og i subjektiv individuel forstand. At lysten til at forføre en kvinde, eller lade sig forføre en kvinde. Lysten til at forføre læseren med det sprog, man skaber i en bog. Ja, det er jo en lyst, men den kommer kun til udtryk ved at være baseret på en altid raserende tvivl, følelse af tvivl. Og altså dybest set også en virkelig fortvivlelse i form af depression og i form af altså en følelse af, at det er jo ikke noget, der fører til noget. Der er ingenting, der fører til noget. Den følelse kan man jo sagtens komme ind i. Jeg tror ikke, der er nogen kunstner af betydning, der ikke kender til alle tre begreber i samme person, i samme oplevelse af verden, i samme oplevelse af betydningen af at lave kunstnerisk arbejde. Der er jo ingen, der er overbevist om, at man løser alting, og dermed er alle lykkelige, eller man har gjort sig selv tilfreds, og så kan de andre måske være tilfredse. Det er ikke den følelse, der er. Der er en følelse af, at man prøver at formulere sig selv ud af verdens fortvivlelse.